er blevet 83. Ja. That's a good question. Hvad er det, du? Er det kamera, eller? Ja. Sejt. Jeg tror lige over på den anden side, og så deler vi lige, så vi har et 12 stykker i hver gruppe. Vi kører med det sidste. Den kører baglæns. Ja, den kan køre baglæns. Så. Så. Ejland, jeg skal også filme i år. Nå, så sidder vi på den første stigning. Vi skal køre godt 100 km af. 1800 højdemeter. Vi er lige nu 6 mand i den her gruppe. Så er vi på vej nedad. Først ud af IC14, Allan siger 15 stigninger. Nu tester lige om lyden overhovedet går igennem på det her nedkørsel. Vi kører 40 nu. Spørger mig den overhovedet. Kan jeg høre en skid? Så er vi på en tredje stigning. Se hvad den siger. 7%. 1 kilometer til toppen. Sarkoma. Ja, godt navn. Det var Niels. Ja. Ja. Yes. Husk noget med ende. Så. Du bliver lige filmet lidt, Niels. Håber det går. Tæller? Du bliver lige filmet lidt. Håber det går. Ja. Ja. For at se nogle fede hairpins. Ej, hvor er det flot. Ja. Sådan nogle S-kurver. Og der er omkring 20 grader. Mega fedt. Det er jo godt danskervejr. Det kan ikke gå stærkere, hvis det er sådan. Men det er fint nok. Hvad med Torben? Kan du få luft? Ja, jeg skal bare lære den igen. Ja. Kommer lige forfra. Det bliver simpelthen tv-stjerne, I er med på, ikke? Ja. Bum, bum, du. Så kør ned med den filmer her. Ja, lige præcis, lige præcis. Der er gået YouTube-mode. Yes. Den er lukket. Perfekt. Men hvad så med den sidste mand? Jamen han lader de tager ned på bunden. Nå. Okay. Okay. Så er det nedkørsel. Det er bumpingerne. Kommer lige forbi Niklas. Så har vi Anders. Og så har vi Niels. Så har vi Torben. Så Allan ligger selvfølgelig forrest. Hvad ellers? Ham skal vi også lige forbi. Sådan, mande. Yes. Det var lige det hold. Så er vi på den 5. stigning. Her er Torben. – 4,6 km tilbage. Toppen. Tak. Det er også velkommen.
230 højdemeter. Her kommer 2 til tongen. Kører sådan lidt har sat 50-34 foran og 11-34 bagpå. 4 km til toppen. Ja, tak. Dejligt. Ja. Ja. Det siger lige om lidt. Så kommer jeg op til Niels. Jeg tager lige lidt fat her. Stadig på stor klinge, men på 32 bagved. Kædetrækket bliver lige lidt dårligt, så sådan lige ned på kæften. Og Niels har taget baglygten fra Dan og Isa i køje på sin jersey i dag. Det ligger meget godt. Så er vi på vej nedad og ligger bag ved Niklas og Anders. Der er ny asfalt. Mega fedt. Kører 73. Kører igennem tunnelen. Ligger Anders der. Fedt, mand. Det var nice, det der. Ja, den lille bil, jeg lige var ved at tage. Ja, ja, det er det. Det er godt at køre. Lige måde. Det var hårdt. Så er der stop på top af Col de Sagramola. Der kommer Torben. Hey. Så der bliver provianteret hos Migna. Undskyld. Det er jo nærmest totalt som at køre brofolk. Hvis man ledsagervognen og det hele. Eller væskesting, har du sindssygt af væskesting? Det er fuldstændig accepteret. Den der baktur derude af. Er det skånærmer af det? Nej, det var lang tid. Højst sandsynligt omkring 15 meter. Ja, heldigvis. Godt gættet. Det tænker jeg også. What comes up must come down, eller hvad man siger. Nej, det er jeg ikke. Nej. Der er også lidt vind. Hvad ser ud som? Der er også lidt vind her. Ja, selv er så smukt, det er helt vildt. Et skrav. 331 meter.
behind the Grau. This Grau. Det er lidt for farligt, når bilen er ligget lige der, ikke? Så bare vi kører. Der var hold 2 B. Jamen, så kører vi lidt opad igen. Så er vi oppe på toppen. Col de Sabastida. 298 meter over overfladen. Skulle du lige give den en over nakken? Jeg vil hellere cykle, når jeg stopper. Jeg synes, det er fint. Og så bare stille og roligt, og så bare... Jeg er ikke træk. 2 af, 1. Skal vi... Spændende. Er I træt af at vente på guiden? Col de Claret. Det sagde du også sidste gang, Adam. Jeg ved ikke rigtig, hvad... Er det noget, du bare sådan kommer ud af munden på dig, eller ryger det ikke op i hjernen? Eller jeg ved ikke, hvad? Det er simpelthen ikke blive min skyld, hver gang Anders. Altså, jeg siger, at nu tager den stille og roligt. 3 sekunder efter, så ligger du foran. Og vi lige sagt, hvis du ligger foran Anders, går tempoet så op, eller går det ned? Altså, jeg spørger bare. Jeg sender mit gamle bagsten.
sådan en gammel cirkushest, men så bare... Åh, savsmuld er... Så... Det er da sjovt, Anna. Hvad siger du? Jeg har Idræts bryllupsdag i dag, ikke? Hvad Jeg da? har næsten ikke været bedre, vel? Åh, Nej, det fedt. Det er præcis. Ja, og så... Ja, det var den dag. Og så en time i recovery boots. Det kan godt være, at jeg også lige skal måske spare lidt kræfter. Tænker jeg, måske. Det ved jeg. Det kan man aldrig vide. Det er også 2 enkelte senge. Ja, nå, okay, fedt nok. Okay. Nå, så har jeg 2 dyner. Ja, vi sover ikke med dobbeltdyne. Vi aner, hun har et rimelig stramt med den der dobbeltdyne der. Men det gik jo et dag. Men det... Vi lavede sådan en getaway til London, hvor vi havde dobbeltdyne. Okay. Og det Altså, jeg er vant til det, altså. Englænderne, de elsker det der. De kender slet ikke det andet begreb. Og amerikanerne, de har det også, de har slet ikke dyner, de har kun tæpper. Jeg tænker, det forstår jeg heller ikke skid af. Uha. Nå, nu bliver det lige pludselig koldt. Eller i hvert fald lige et par grader ned, ikke? I forhold til ude ved... Ja.
bare bag Torben, så bestemmer også tempo. Så står der en hovednummer, og så står der Allan, Anders, Niels og Niklas. Det er jo fint, det er samme bogstaver, og så kom Torben. Fedt. Ja, nogle gange så er det vilje, Henrik. Så han ikke helt styr. Hvad? Det er ikke vilje med bogstaverne. Ja, det er perfekt, men altså det holder, mit OCD det holder. Så kan jeg huske det, ikke? Altså sådan 2 gange A, 2 gange N. Torben kender jo. Fra tugen af. Torben ikke er der, hvor computeren siger. Hun har skrevet til Skarven. Uger og rygsæk og... Ja, det er det. Scoretræk, eller hvad? Ja. Han er tysker. Okay. Jeg spurgte ham om, jeg synes, det var sådan lidt dårligt forvarsel, han kører rundt med alpecin-tøj. Ja. Altså, Nå, i forhold til det. men han var ligesom om han... Mathieu van der Poel og sådan noget. Det er ikke sådan, han sådan sagde, hey, ham holder jeg med. Så det var fint. Så det er Philipsen, og jeg har mange gode aktier med. Jeg trækker fra Citroën. Ja. Jeg trækker fra Citroën. Ja. Det er 2 foran. Ja, det er fint. Det er fint. Det er lidt godt at have en hare. Ja. Hvad er så her for Niklas? Så har vi 40 hjem eller sådan noget. 50 hjem. Ja, men vi skal lige prøve. Ja. Nå ja. Okay, ja. Så vi har lige en nedkørsel. Og så lige lidt hovedvej op i byen. Snakker vi ved, når weekenden er færdig. Ja. Så kører vi op i byen, op til supermarkedet og holder frokost derovre. Ja, det er super. Så når vi kører ned ad nedkørslen, når vi kommer ned til der, Er det hårdt, Michael? Ja, lidt så. Så samles vi lige dernede. Det er også det, hun er her jo. Ja, det er det. Jeg synes, lige skal være derhjemme. Skal det være så hårdt, eller hvad? Så skal vi bare køre rundt ned. Det kunne ikke være alligevel, for lige så kommer i gang. Altså. Ja, det er det. Det er fint, men vi ser... Nå. Jeg er ikke sikker på en optur sidst, men det er deroppe af... Soldaterbakken. Og vi er tæt på at runde 100 km. Det er godt små 100. Resterende stigning den er på 600 meter, 5% i snit. Vi har besluttet at slappe lidt af. Der er 6 dage nu, eller 5 dage. Men selvom vi, så synes jeg alligevel, det er lidt hårdt.
Jeg har siddet 4,5 timer i sadlen. Begynder at kunne mærkes i benene. Hvad for nogle? Ja, hvad for nogle ben, ja. Har lært stadig bil. Wow. Bare der væk. Nej, det er lige derovre. Ja, lige der. Ja. Jeg har lige 100 meter fremme på venstre hånd. Den blå en. Ja, det er kassebil. Ja. Det var bare blevet sådan en sightseeing spot eller hvad? Ja, dernede. Der er nogle kendmærker i naturen. Ja, den ligger der sgu stadig, ja. Det er vildt. Den har man ikke haft lyst til at sidde i, da den røg ud over. Men man har jo meget ikke givet at slippe lortet op. Så er det næsten op, ja. Ja, det er 100 meter. Det var nok lidt tid, inden de to andre kommer. Ja. Jeg tror, han har brugt. Ja, Torben han er færdig. Det er også fint nok. Han har også lige været syg. Så. Nå, du står heroppe og piller næse. Det var Puh. en dejlig tur op. Helt stille og roligt. Ja. Synes du det, Allan? Ja. Ja, mine ben, der er game over nu. Det er så nedkørslen fra Soldaterbakken. Fucking fedt. Undskyld, jeg bander. Og her er der godt at have bike-computeren på ruten, så man kan se, hvordan svingen er. Nå, Allan.
ben. Det er lige godt, at han lader ham være. Au. Most. Fuck, 500 watt. Au. Så kommer forbi lidt her bag. Ej, ja, det er så grineren. Det er helt sindssygt. Det er så fedt. Ja, det er sjovt. Kæft for det sjovt. Ja, det var det. Så lidt bare ned, ikke? Nå, men så er vi færdige med dag 1, du. Jeg kan jo bare sætte det her i midten, jo. Nu burde det jo virke. Tak for turen alle sammen. Tak for turen. Ja, tak for Godt, tak til vejkaptajnen, Niklas. Det var en god og dejlig tur. Det må man sige. Det var heldigt. I tørvejr. Ja. Ja. 4 dråber. Det var ikke noget. Det kunne have været meget værre. Ja, det kunne det. Det kunne have været rigtig meget værre. Ja, det er så fint. Fedt nok. Ja. Nå, skal vi ind og have et bad og så se noget cykeløb? Det kan vi gange med 100, du. Ja. Der er altså også bare udsolgt, så det er fint. Tak for nu.